dufter af safran og kanel omkring børnene på markedspladsen. Som de første er de blevet inviteret ind i eventyret om Ali Baba og de 40-20 røvere i Kulturhuset Klaverfabrikken i Hillerød. Børnene får hvert et bedetæppe og bliver iført eksotiske gevandter. Jeg synes, tøjet er ret pænt, fordi at det er faktisk hjemmelavet. Og der er også nogle damer, der sidder og syr det selv. På 2 timer kommer børnene rundt i eventyret til Røvernes Hule og slaven Morgianas hus. Hvert sted bringer en fortæller historien videre. Så gik Ali Baba hen til klippen og sagde, "Sesam, sesam, luk dig op!" Jeg synes, det er rart og sjovt at lave teater, fordi det har jeg aldrig prøvet før. Til sidst kan børnene gå frit omkring og smage, lugte og føle sig igennem eventyret en gang til. Forfatteren Sally Altschuler har sammen med 140 skoleelever forfattet bogen med den hårrejsende titel Slagtehus 13. Ud fra historien har Kulturhuset lavet en udstilling, der fører de besøgende gennem eventyret. En kæmpe historie hernede om Ellen, der vågner på gulvet i elvernes hytte. I scenesættelsen af eventyret fører børnene i et dunkelt mørke gennem en labyrint. Undervejs oplever børnene tordenvejr, kolde vinde, edderkoppespind, blodigt kalvekød og klamme brønde. Historien er bygget op omkring gys og gåder. Uden at løse gåderne kan børnene ikke slippe ud af labyrinten og undgå det onde. Leg og lær, det er tanken bag en oplevelsesudstilling på Klaverfabrikken i Hillerød, som borgmester Nick Hækkerup åbnede i dag. Her får børnene lov til ikke bare at høre om renæssancen, men også dufte den og smage på den og opleve den, så det giver en helt anden indlevelse i, hvordan var forholdene dengang. I år er renæssanceår i Danmark, og det er derfor omdrejningspunktet for Klaverfabrikkens udstilling i den 450 kvadratmeter store hal.